netop Get Up, Get Out er sådan set en meget fin indgangsbøn til det, vi skal til nu, nemlig dagens dyneløftersang. Her hvor klokken er 6:08, og jeg har åbnet op for mailboksen med den nye adresse morgenklubben@dr.dk. Derinde, der modtog jeg før coronanedlukningen og alting en mail fra Torben. Eller det vil sige, faktisk så modtog jeg et par stykker. For egentlig så ville Torben gerne i slutningen af april have haft markeret etårsdagen med kæresten Britta. Men inden vi overhovedet kom så langt, og nu fik jeg jo så heller ikke spillet noget nummer fra Torben, eftersom at vi var i coronanedlukket på det tidspunkt. Men inden vi overhovedet kom så langt, der fik jeg faktisk en mail nummer 2 fra Torben, hvor der stod sådan her. Breaking news den 24. februar, som var skuddag, der friede Britta til sin mælkemand, og han sagde ja, helt uden tøven. Så måske kunne du spille Bruno Mars og sangen Marry You, som dyneløfter sang. Med venlig hilsen, mælkemanden Torben. Og Torben, det vil jeg rigtig gerne. Og så vil jeg samtidig også meget gerne ønske dig og Britta tillykke med forlovelsen. Og så ligesom sætte en tyk streg under det hele her med Bruno Mars og Marry You. It's a beautiful day. Den 24. februar for at fri til mælkemanden Torben, som straks sagde ja, og derfor i stedet for meget gerne ville høre Bruno Mars og Marry You. Du kan også bestemme, hvad det er for noget musik.